Det er nok sådan en ingenmandsgård. Sådan har min mor også. En hvad? Ingenmandsgård. Sådan en underlig gård. Sådan en uden toiletter. Nej, det er den ikke. Og heller ikke noget brand. Thor for Semestino har også. Jeg kan lige spille et nummer på det her instrument her. Det er den, der hedder en metronom. Metronom. Nummer. Metromen. Er du klar? Ja. Jeg kalder det Balmissens valsevise. Dans, dans. Dans, dans. Det var det. Den var god. Dans og dans. Og flot. Rigtig flot. Det er dygtig. Nej, skal det. Jeg kan filme kun halvdelen. Du er kun halvt med. Det er ligesom sådan en Blair Witch. Det er Blair Witch. Det er nok først for at... Jeg er helt vildt bange. Har du ikke lagt mærke til det? Der er sådan nogle spøgelses... Hallo, jeg kan ikke se det. Nå, de der spøgelseshistorier der. Filmer det. De der spøgelseshistorier. Ja. Det er meget roligt. Ja, hør nu efter. Ja. De der spøgelseshistorier. Altid med dem. Det er altid sådan nogle, hvor det går helt galt, når der kommer et kamera med dem. Kun når der kommer et kamera med. Det er kun der sker. Ja. Og vi finder flæskesteg. Nej. Zoom ind på flæskestegen. Sugen flæskesteg, det er altid godt. Det er derfor, man har opfundet sugen. Skal vi lave en dokumentar? Prøv at se det her billede. Flæskesteg. Den glade flæskesteg. Jeg ved ikke, om jeg skriver ørken rigtigt, gør jeg det? Står der ørken? Ja. Jeg kan ikke se det. Det står nogle gange. Hernede står der økken. Det er fordi, man kan godt se det der. Nå, økken. Økken. Jeg siger hej hej. Hej.